Jeg skal aflevere en opgave om en uge. I må helt selv bestemme emnet. Sofie, må jeg så gerne skrive min Barbie-hest? Bør du må skrive lige det, du har lyst til. I skal bare synes, det er spændende og noget, I kan lære noget af. Sådan er piger. En håndbog af Mathias. Hvor ser du godt ud i dag? Tak. Er du blevet klippet? Striber slanker jo. Synes du, jeg er tyk? Når man snakker med piger, skal man være forsigtig. Hvad synes du? Nej, jeg synes, du er smuk. Man skal lyve for piger, ellers bliver de sure. Hej Mathias. Hej Vi. Se hvad jeg har med. Åh, hvor er den fed! Nej! Fed! Jamen, jeg vil bare lige vise dig noget. Pigers kroppe er underlige. Piger har ingen sans for humor. Er det muligt, du kan løfte lidt højere? Hvad får jeg for det? Kom ved dig, ej. Piger gør aldrig noget gratis. Men man kan heldigvis forhandle med dem. Man skal bare have det rigtige at bytte med. Nå, hvor den sød. Den hedder Buster. Nå. Hvor er Buster? Han er død. Marie. Hvad laver du? Ikke noget. Bare noget til projektet. Hvad handler dit projekt om? Ikke noget. Hvad handler dit om? Det handler heller ikke om noget.
Nå, vi ses. Piger er meget modtagelige for følelser. Ja, men jeg kan ikke finde min mor. Hvis bare man viser lidt sårbarhed, hopper de på hvad som helst. Nå, er det sødt. Skal vi finde den så? Hvordan ser hun ud? Hun er en del af Piger, ikke? Okay. Hvad er der? Jeg har tabt mit hårbånd derude. Vil du ikke være så heldig til mig? Nej. Please, så er du sød. Vandet er alt for ulækkert, og jeg kan ikke svømme. Kom nu. Er det dejligste i hele verden. Især Marie. Fine opgaver, I alle sammen har skrevet. Men der er en, der skiller sig særligt ud. Den handler om det modsatte køn, og den er meget, meget fin og sjov. Maria, vil du læse den op? Ja. Drenge, hvor langt vil de gå? For at få drenge til at gøre, hvad man vil have, skal man bare smile sødt til dem og tage en fin kjole på. For eksempel både jeg...